ryggen. Tømmer både der briller bliver hård. Så er det bare at stå vel, men cykelens sport. Henning Brindal, han er jo stået i køen. Han har lavet den taktik, og vi skal ned og køre snart. Vi er på vej ned til turen. Vi er på baghjul ned i turen. For vi er Isian, Team Isian. Henning og Bob, vi er pæn. Vi siger forbilleder på Alpe. De skal have baghjul på Alpe. For vi er Isian, Team Isian. Peter Ulrik Armstrong, vi giver baghjul. Well, from the elation, my mama was a hooker in Amsterdam, but now I'm a big vacation right. I want to sing you a Deutsch rap. Hot population, food and music on the patient. Pink and orange is the perfect combination. Henning the printer of the shade of Facebook. Vrouwen die spijden, printing en ze gaan die klikken. Ik pop over de kukkel en ze